Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det er mega skægt at sige, det er jo mørk og stofuld aften. Det var alt for lyst. Nå. Sådan. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske... Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Yeah. Vi sidder ude i karetten. Vi er bare så godt til, så klar til at køre. Nej, det er vi ikke. Vi skal pille lysene igen. Jeg har weekend. Hold kæft, det var fedt. Jeg håber, din weekend den gik lige så godt som min weekend. Hold nu kæft, den gik godt, mand. Jeg fik slået græs. Ja, yeah, det gjorde jeg. Jeg fik slået græs. Det var fedt. Jeg fik streamet i godt 7 timer i går. Det var fedt. Ej, det var altså fedt. Det synes jeg faktisk. Det var rigtig fedt. Jeg kan godt lide at streame, når spillet fanger mig. Jeg kan godt lide at streame, når det bliver hyggeligt. Jeg kan godt lide at streame, når dagen føles rigtigt til det. Der er nogle dage, så har jeg ikke energien til det, så har jeg ikke flow til det. Og så bliver jeg sådan en, bliver en kort face en stream, ikke? Så det er ikke så fedt. Jeg er nødt til at nævne noget omkring det lys hernede. Fordi den lille igen i dag er meget kraftig. Og i dag, der sidder den der lyser baglands. Hvor det i fredags var flippet rundt. Jeg skruede ned på den, den lille stod på 40%, den grønne stod på 30%, så de er jo ikke været lige stærke. Hvad fanden er det? Har jeg noget i skægget? Nå, jeg har nok skåret mig under barbering. Ja, det er mandag, og så er jeg jo helt shined up. Jeg er bare så fin, jeg er bare så fin. Man bliver nemlig rigtig fin med tiden. Eller noget. Man bliver mahoni med tiden. Det er glindigt. Nej, det gør du ikke, det bliver muljord. Hvis du ikke bliver brændt. Det var sådan set en af de ting, jeg gerne vil have med i det. Det var noget med, at du... var det i fredags, vi snakkede om det? Det tror jeg, det var det. Jeg tror, det var i fredags, vi snakkede i går. For jeg i går. Ja. Vi snakkede om død. Altså, hvis du dør, så har du nogle forsikringer. Og forsikringer, du bør forsikre dig ordentligt. Og det gør du også igennem dit pensionsselskab. Og det gør du også igennem dit forsikringsselskab. Der er også nogen, der kan gøre det igennem banker. Men jeg mener ikke, at du kan få mere end 2. Se, nu er jeg ikke engang igen. Du kan ikke få mere end 2. udbetalt, mener jeg. Fordi man kan ikke overforsikre sig. Det mener jeg, jeg har hørt. Jeg mener også, jeg har hørt noget om, at du faktisk kun kan få et, altså, hvis du har 2 forsikringsselskaber, så kan du kun blive forsikret igennem det ene. Og så spørgsmålet så, hvad for net de vælger, for du får ikke så lov til at bestemme, jo. Det er ikke så koldt i dag, som det var i fredags. Hold nu kæft. Jeg synes, jeg godt det var gik ind under det ubehagelige. Jeg ved slet ikke, hvad det skal handle om i dag. Jeg har ikke tænkt over det. Jeg kan i hvert fald sige så meget. Jeg blev færdig med taxa. Det er nok en af de længste sæsoner, jeg nogensinde har set. Altså, når man tænker på, at det er første sæson, som de kalder det på DR1-appen, TV-appen. Der kalder de det sæson 1, og så er der bare 56 afsnit, man. Damn! Men det er også ligesom om, at det hele det begyndte at blive noget med, at de skulle altså udover at de skulle overleve, ikke, så skulle de også opklare ting og sager og orden forbryderi og selv lave og begå forbrydelser. Det er jo noget mærkværdigt noget. Altså, du er kun et taxiselskab, du skal kraftedeme bare køre, ikke også? Jesus skal. Og så mener de altså bare, at de skal alt muligt andet. Det er jo fuldstændig hul inde i hovedet. Men jeg er klar til at køre. Jeg har fået trykket igennem, og skal over hen med skolebørn. Det er mandag. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske. Jeg har hørt noget snak om, at hende der pigen, vi kører torsdag, at hun... Der er nemlig. Hende pigen, vi kører om torsdagen. Hende skal jeg også sandsynligvis til at køre om tirsdagen. De har nemlig forhørt sig, om min bus er ledig i det tidsrum, de har brug for om tirsdagen. Fordi det kommer til at være matchende det, de har om torsdagen. Så derfor så kan det godt være, at jeg kommer til at køre den tur noget mere. Det kan både være en fordel, men det kan fandme være en ulempe. Men nu er der begyndt at komme ting og sager ind imellem vognløbet. Når jeg er over i Skibsted, så jeg skal ikke bare holde det over en halv time og kugle lure. Så det er jo fedt nok. Men velkommen til bussen, og velkommen til mig og dig og os alle sammen. Og jeg håber, du har haft en god weekend. Jeg har haft en god weekend. Jeg kan ikke lige se, hvad jeg ellers lige skal sige her. Enten det gik godt i mig taxa. Jeg er begyndt på rejsehold der, ja. Jeg tror sgu, det var det. Så tror jeg ikke, der er mere at sige. Skal vi så ikke bare lade den ligge der, og så kører vi videre med det, vi skal, som er bus-ting. Buschaufførs ting. Jeg tror, det bliver en smuk morgen. Men nu skal jeg altså til afsted. Klokken den er 6:30. Den er 10:07, så kommer Rasmus Radiobus. Vi. Kæft, du er dygtig, Brian. Så det er det. Vi er pisse dygtige. Pisse dygtige, mand. Det er det, de unge vil. Det siger de voksne. Og hvad de voksne siger, det er altid rigtigt. Ved vi alle sammen. Jeg skal satanede med overtanket.
Jeg har trykket 3, 4, 5 gange, tror jeg faktisk, i dag. På den der demidut dernede, for at se, om der kom noget ud til mig. Det gjorde det ikke. Kom ingenting ud. Kræftet for dårligt, mand. Det er rigtigt. Det er for dårligt. Jeg har det virkelig dårligt med det. Fordi det er så for dårligt. Og i dag, jeg har ikke set tallene endnu. Det skal lige være klar over. Jeg har ikke set tallene endnu. Det vil sige så, at jeg ved lige så meget om tallene, som I gør. Og jeg glæder mig faktisk til... Jeg synes, det lyder underligt, men nu ved jeg bare, at jeg har kørt. Jeg har kørt, som jeg almindelig vil køre. Jeg har ikke kørt nogen økonomisk måde. Jeg har bare trådt på pedalen, drejet lidt på rattet, trådt lidt på bremsen. Og så har jeg gearet en gang imellem, og så nogle gange så har jeg rullet. Men jeg har ikke gjort noget for at decideret køre økonomisk. Jeg er meget, meget spændt på at se, hvad tallene de siger. For at se, hvor meget jeg egentlig sparer i forhold til, hvad jeg normalt sparer. Eller hvor langt fra jeg er. Jeg har regnet ud, at hvis jeg lå på en 8, var det en 8,7 eller 8,... Bliv lige der, tak. Ikke også? Det er meget nemmere, hvis I bliver der. Hvis I lige lader være med at rende rundt i vognen. Ikke også? Det vil bare være rigtig rart, faktisk. Så er jeg ligesom styr på jer. Ikke også? Så vil vi skulle se hinanden i øjnene, og så kan vi have kontakt til hinanden. Altså, der passer der, ikke? Jeg har siddet og regnet på en 8,5. Eller også så er det en 8,7. At den vil ligge på omkring 11,1 eller andet. Jeg tror, det er en 11,7-11,5 kilometer per liter. Og så har jeg regnet på en 10,5, fordi jeg tror et eller andet sted, det der, jeg ligger. Jeg tror, jeg ligger på en 10,5. Og den er så nede på, var det en 9'er? 9,1 eller andet. 9,3 eller sådan noget. Ja, men du kan sgu selv regne efter. 10,5 divideret med 100. Eller også så er det 100 divideret med... Nej, det er 10,5 divideret med 100. Altid tag det mindste træk for. Og dividere op i det største. Ja. Hvis du gør det, så får du kilometer antallet, du kan køre per liter. Så en 8,5 er jo en utrolig smuk ting at køre. Inde i mit baghoved er noget, der nærer mig. Noget, der irriterer mig. Jeg har hørt, at over i andre firmaer og andre virksomheder, der giver de folk noget... De giver dem en gulerod for at køre pænt. For at spare på brændstoffet, så får du sgu en gulerod. Og sådan noget, synes jeg, et eller andet sted, det er for dårligt, vores firma ikke gør det. Så har jeg det sådan inde i mit hoved. Hvorfor skal jeg køre pænt? Nu har jeg vist ham, jeg godt kan køre pænt. Hvorfor skal jeg fortsætte med at køre pænt, når han ikke gør noget? Når han ikke belønner mig for det at køre pænt? Så er der et eller andet inde i mit hoved, der siger... Ved du hvad? Så er det sgu lige meget. Nu har han set, at jeg kan køre pænt, og nu gider jeg ikke køre pænt længere. Fordi det kræver utrolig meget af en chauffør at køre sig og køre pænt. Og få den ned på en 8,5. Det kræver ufattelig meget, så det gider jeg ikke mere. Nu kan han sgu blive fri, kan han. Og derfor så tænker jeg bare, jeg er spændt på at se, hvad de tal dernede de siger. For at se, hvad gør det af forskel, at jeg kører som jeg gør, eller kører som jeg ikke gør. Altså, mit køremønster. Forskellen derimellem. Det er det, jeg mener. Så vi ses over tanken. Adios, amigos! Skal vi fandme høre noget musik? Ja. A million souls glowing in the night. And everything is quiet. Except for all the voices in my head. Say I'm dead. And tonight I'm letting go. About to give in. I surrender myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you. To you, woo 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 woo. Det er så fedt et nummer. Det er Sabia, men jeg kan ikke ud. Det hedder nok Surrender Myself. Jeg synes, den har så smuk en start. Jeg kan bare ikke finde ud af, er det A Million Souls Glowing in the Night, eller A Million Songs Glowing in the Night. Hvorfor glower sange? Sange er jo ikke noget... visuelt. Det ved jeg godt, det er sjæl heller ikke, men hvis du nu forestiller dig, så er det stjerner. Så er det souls. A million souls glowing in the night. And everything is quiet. Except for all the voices in my head. Say I'm dead. Tonight I'm letting go. About to give in. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er så fed en start. Det er helt åndssvagt. Den kunne jeg faktisk godt trænge til at høre igen. Vi ses oppe på tanken. 44.38. Siden torsdag. Husk lige det. Siden torsdag. Vi slår lige disco-damen derovre. Det er disco-mamma. Det er disco-mamma.
Gør. Så skal vi lige have dem der væk, så vi kan se, hvad vi laver. Kan I så ikke se, hvad der sker derinde? Ja. Er I klar? Den siger ingenting, og det er heller ikke de vigtige tal. Det der var de vigtige tal. Okay, vi skal til en svin. 8,9! What the fuck? Hold nu kæft, hvordan fanden er det gået til? Seriøst! Og siden start, 57, 8,9, er den så sten, fordi vi holder stille jo. Ingen stjerne. Det bare ved at holde stille og holde bremsen nede, så bruger vi 0,70, ikke også? 811 km radius. Hold nu kæft, man. Det her er fandme ikke det. Det er fandme sprudt med ikke regnet med. Det kan jeg ved den søste grøn godt lå, der får jeg ikke af det. Hvad fanden er det for noget? 8,9, så det er næsten en 9, men det er ikke en 9. Vi er stadigvæk nede på 8, så det vil sige, at 4 fra... Hold nu kæft, mand. Altså, jeg gider jeg fandme ikke at køre og tænke over det, for at komme ned på en 8,8. Eller en 8,5. Ej, det giver jeg. Man lægger højst sandsynligt ikke mærke til det alligevel. Og jeg har både kørt i blæsevejr, stormvejr, jeg har haft travlt. Der er nogle dage, hvor jeg har haft travlt, og der er nogle dage, hvor jeg ikke har haft travlt. Og jeg har rullet, og jeg har kørt... Lidt op lidt. Jeg har rullet, og jeg har kørt pænt, og jeg har ikke kørt pænt, og jeg har kørt meget pænt, og jeg har slet ikke kørt pænt. Der er så blandet kørsel i den der 8,9 på 1.000 meter, eller 1.000 kilometer, så det er helt vanvittigt. Det er jeg faktisk rimelig imponeret over, faktisk. Hold nu kæft, mand. Og en gennemsnitshastighed på 49 km i timen. Hold nu kæft, mand. Hold nu kæft, mand. Nå, jeg vil hjem, redigere, luft buffen. Og så skal jeg satanæme have noget i skrue lutten nu. Eller, ej, det er først ved middagstid, men alligevel. Vi ser, hvad der sker senere. Vi ved det ikke. Så vi landede på en 6,9 efter 12 km over fra reset, fordi jeg kom til at resette den. Jeg kom til at glemme at resette den over på tagstationen, fordi jeg var så begejstret over, at det var en 8,9, og den ikke var højere end det. Trods jeg bare kører uden at tænke over det, faktisk. Så det var jeg sgu lige... Jeg er lige lidt fascineret over, så jeg glemte at resette den. Vi er blevet kaldt op. Ej, det er vi ikke. Vi har fået en sms på, der kan jeg sige. Faktisk så startede det med, at der går en privat rejse ind på min telefon, og jeg troede, det var en tur. Fordi der ligger så utroligt lidt her om mandagen. Så jeg regner med, at jeg skal et eller andet. Ud og køre en tur. Det er så en privat rejse. Überfyrsten har sendt en privat rejse. Kort tid efter, så sidder jeg og overvejer, skal jeg ringe op til ham, eller kommer der snart noget fra ham? Ganske rigtigt, der kom noget fra ham. Så jeg skulle bare have børnene over for arten af. Den er så åbenbart delt op i to ture, kan jeg forstå på det hele. Der er en 14 et eller andet tur, den skulle jeg ikke tænke på. Jeg skal bare tage den her, der hedder 13-35 turen. Så det gør jeg. I tilfælde af, du tænker, er det en ny dag, eller hvad fanden sker der? Det er bare mig, der har skiftet urrem, fordi at min telefon eller mit ur har været til ladning. Skifter cirka hver 14. dag. Mellem 10 og 14 dage, tror jeg, den holder. Det kommer lidt an på, hvordan man bruger batteriet, og hvor meget man bruger det, og sådan noget. Fordi den kan også kobles op til en sådan en pulsmåler. Det var meget smart. Meget praktisk. Er det meget praktisk? Yeah. Jeg kører over til Arden, henter børnene derovre, så ses vi senere, når der højst sandsynligt skal hentes min egen skurle børn. Og den her 7,7 lige i øjeblikket efter 13 km, 7,8 efter 13 km, så gider vi ikke se mere på det, for det var ret deprimerende. Men det startede på 6,9. Det var fandme godt nok langt nedover. Det var fandme langt nedover. Der kommer lige en kollega der. Der kom en kollega og en kollega. Vi ses her. Jeg har samlet børnene op fra arten, og jeg har sat børnene af over fra arten. Og nu har jeg holdt her i små 40 minutter. Jeg har lavet min telefonsvar om. Ja, det trængte jeg til, efter der er mange, der har fortalt mig, at min telefonsvar er meget irriterende, træls at høre på. Og så er der mange, der har grinet af den og sagt, Brian, du trænger til at få lavet den svar om. Den er simpelthen for kedelig, for lang og for underlig, for mærkelig, at den har fået alle former for kommentarer. Ikke? Så det har jeg gjort. Det har jeg gjort nu her i dag. Endelig langt nu længe. Det er 210. Og... Så har jeg siddet og fisket rundt inde på Facebook. Jeg har siddet her små 40 minutter, tror jeg. Kugle uret inde på Facebook også. Det har jeg også fået gjort. Postet en masse mærkelige ting, som jeg plejer at gøre. Og så min stream i går, den gik skide godt. Jeg synes faktisk, det var mega fedt at streame i går. Jeg synes, det er skide sjovt. Af den årsag, at det her spil, jeg har spillet lige i øjeblikket, er et spil. Jeg plejer at spille toeren rigtig meget, fordi at den ikke har det her slørede omrids, men det er vist kun i starten af spillet, at den har det, fordi du er udenfor, du er i en ørken, du er i noget sandet, støvet område. Og så tror jeg, de forsøger at ligesom
gør det visuelt og påvirker dit syn. For spillet er rimelig et forsøg på realisme. Men jeg vil i hvert fald bare sige, at jeg bakker snart op til knægten herop, som skal hentes. Så jeg vil bare lige smide noget info til jer om, at jeg ser her og småhygger mig, og har gjort det, jeg skal. Og nu er det min skolebørns tur, så dem vil jeg køre ud og hente. Dem vil jeg faktisk se at få hentet. Der er 10 minutter, 12 minutter, til vi skal være oppe på storeskolen. Så jeg kan lige så godt bare komme i gang, for det gjorde. Vi ses senere, når børnene lige sådan er tippet af. Så har jeg fået samlet skolebørnene op og sat skolebørnene af. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men jeg har nævnt før, at jeg har taget kontakt til en af mine skolebørns mor. For at høre, fordi hun er lige født en barn, ikke? Så skal der være nogle børnebilleder og sådan noget. Og jeg har så sendt nogle links til de ting, jeg gør eller laver. Derudfra har moren så taget en beslutning om, hun vil gerne have mig til at tage hendes babybilleder. Det var de faktisk begge to meget enige om derinde. Så det synes jeg jo bare var rart at høre, fordi jeg gik og tænkte på, kan vide, om hun så dem samme dag eller sådan et eller andet. Og så ikke har svaret tilbage, fordi hun overhovedet ikke kunne lide stilen, eller hun ikke kunne lide det, der blev taget billeder af, eller whatever. Og han er så stor, mig og moren kommunikerer ikke andet, hvis hun skriver til mig, at han er syg, han er fri. Han skal ikke lige, vi henter selv, eller et eller andet den stil. Så er det den kommunikation, der foregår, ikke mig det andet. Og så var så jeg tillod mig at gøre det der, så tænkte jeg, det var hun sgu nok ikke vild med. Så lige her i dag, nu og her i dag, der rykker hun lige færdig med. Kom lige løbende ud og banket på ruden og siger, kunne vi ikke godt få dig til at tage vores babybilleder? Det vil vi sgu meget gerne. Og så siger jeg, altså, selvfølgelig vil jeg det. Det kan du tro, jeg gør. Kan det blive herhjemme? Ja, selvfølgelig kan det også det. Og så siger hun, jamen kan det blive en gang sådan, jamen det kan det sagtens, ingen problemer. Du skal bare sige til mig, når du er klar til at flash din baby til fotografen, så gør vi det der. Fordi det er jo noget med, moren hun gerne vil have, hun var en vis alder først. Og det er super nice, det kan jeg sgu godt lide, fedt nok, sådan, punkkart. Så har jeg fået at vide, at mine billeder er ikke dårlige, så det er altid noget. Så tænker jeg, så må vi se, hvad fanden vi kan få ud af det, ikke også? Jeg tænker, jeg tager analys med derover, så må vi se, om de har noget tæppe eller noget et eller andet, hun kan ligge på, eller noget, en babydragt, eller et eller andet, hun skal sidde i, eller whatever det nu må være. Så sagde jeg, det vil jeg sgu egentlig gerne gøre gratis, fordi så får jeg noget, erfaring ind under huden og noget. Så siger hun, ej, det skal du ikke gøre gratis. Nå, okay, jamen det. Så siger jeg, jamen så lad os lige se, når vi er færdige med billederne, så tager vi prisen der, og så finder vi ud af det. Fordi at jeg er ikke vild med at tage pris for de ting, jeg laver. Jeg kan bare godt lide at lave det, og det er på hobbyplan for mit vedkommende, så det er jo ikke noget, hvor jeg tænker, goddammit, det skal bare se, bare penge, gadosh. Altså jeg skal ikke tjene på det, jeg skal bare hygge mig med det. Og så er jeg bare mega glad for, at hun så resultatet og kunne lide resultatet. Så er det bare endnu en god ting for mit vedkommende. Ikke? På den konto, der er jeg sgu egentlig mega glad og mega begejstret. Og synes, det er fedt et eller andet sted at være mig lige nu. Fordi at jeg har fået en anerkendelse fra en, der egentlig ikke er fotointeresseret. Og som egentlig ikke er... Jeg tænker bare ikke, at det er ikke en model, og det er en form for kunde, men det er en kunde med en model, eller hvad man nu siger. Og det er ikke en model, som i voksen person, og det er ikke nogen, der kender mig som sådan, og skal sige, at det er et godt stykke arbejde. Og det er jo mig selv, der kommer og tilbyder det, og så tænker jeg, så skal det heller ikke koste noget. Moren siger så, at det skal du sgu ikke gøre gratis. Og så siger jeg, ja, så kigger vi lige på kvaliteten, når vi er færdige, og så ser vi, hvad vi synes. Og de skulle bare have et billede til det der, et billede til det der, et billede til stuen. Og jeg ved med mig selv, at jeg kommer hjem med tonsvis af billeder. Det gør jeg bare. Fordi, ikke fordi sådan er jeg skruet sammen, men fordi, at der skal bare knipses løs. For hvis hun har lige glimt i øjet, smil i øjet, et eller andet, og det er en lille pige, vi snakker om. Så det var faktisk lidt en optur, det der. Men jeg vil lov til at sige, at det var det for i dag. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat dem af, og nu er jeg på vej ind for at få noget æde og redigere og sådan noget der. Så det vil jeg gøre. Kan du have en god aften, dag, nat, morgen, noget? Hvad fanden nu laver på det her givet tidspunkt, hvor du sidder og kigger den her video herop mod slutningen? Og en fortsat god en af slagsen, hvad du sådan laver. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Kan du holde den flyvende, til vi ses igen? Moin så længe.